Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag skal vi lave noget sødt. Det er simpelthen lækre jordbær. En sød lille ting at lave, der både er dekorativ, kan eventuelt også bruges som nålepude, hvis det er det, man synes, og de er sjove at lege med. Så lad os lige se, hvordan man kan få syet jordbær. Jeg starter med at bruge mit mønster, som jeg har klippet ud fra mit ark papir. Og det lægger jeg her på stoffet. Det her er sådan noget bomuldsstof, som er vævet, så det er ikke noget, der giver sig. Og så tegner jeg lige rundt om stoffet. Hvis man synes, det er svært at styre, så kan man lige sætte en lille knappenål i mønstret, så det ligger fast. Sådan der. Og den lille blomst op på toppen skal også klippes ud. Så den tegner jeg her på grøn filt. Og det er bare at tegne lige efter papir. Sådan der. Og så kan vi klippe ud efter stregerne. Sådan her. Så nu er blomsten klar. Og så klipper vi selve jordbæret ud. Vi klipper bare lige i stregen. Her er der ikke det, der hedder sømmerum på. Det er med i mønstret, så man klipper lige efter stregen. Sådan her. Det er så det, der bliver til jordbæret. Så skal vi starte med at sy. Og her sidder jeg ved en Husqvarna Onyx 25. En fin mekanisk maskine. Og det første, vi skal lave, det er, at vi skal sy den buede kant her. Der skal vi sy det, der hedder en rynketråd. Og en rynketråd, den laver man med, at man sætter sin stænglængde op på det højeste tal. I det her tilfælde 4 mm. Jeg har trådet maskinen med en god Gütermans polyestertråd. Og jeg har en almindelig 80'er nål i størrelsen. Og så skal jeg lige sørge for at have lidt ende her til at starte på. Der skal være lidt, jeg kan rykke i, når jeg skal rynke. Så skal være i hvert fald 10 cm tråd. Og så syr jeg nu sådan lige en halv centimeter inden, altså sådan meget tæt på kanten. Og ikke noget med at hæfte. Lige hen til den anden kant her, og så når jeg trækker trådene ud, skal jeg være sikker på, at jeg har trådgiveren op, og så skal jeg også have godt 10 cm her i den anden side. Sådan der. Så det er rynketråden. Så sætter jeg stinglængden ned på 2,5. Det er sådan den almindelige stinglængde. Og så skal jeg folde den her ret mod ret. Og inden jeg syr sømmen sammen, så trækker jeg mig lige sådan en lang tråd ud her. Sådan 25 cm, og den ligger jeg lige dobbelt. Og den skal så ned og ligge her, ud her, helt nede i spidsen. Den skal vi bruge, når vi skal vende. Så den skal lige tut ud med lykken her nede i bunden. Og så starter jeg lige sådan et lille stykke, inden vi syr stadigvæk med sådan en lille halv centimeters sømmerum her. Og så starter jeg med at køre baglæns, for her skal hæftes. Sådan der, lige frem og tilbage. Og så syr vi sømmen sammen ned til spidsen. Og så lykken, vi har her, den skal vi først fange hernede i bunden ved de sidste sting.
Og der skal lige være sådan lidt afstand imellem trådene her, så vi er sikre på, at der kommer nogle sting ind imellem. Sådan, og så hæfter jeg lige. Sådan. Så nu strider lykken ud her. Så skal jeg lige have glattet den lille søm. Det kan man gøre med et strygejern, men man kan også gøre det her med den lille sømrulle. Den er ligesom et mini strygejern, selvom den er kold. Så bliver sømmen fin flad. Og nu skal jeg så trække i lykken her. Så jeg trækker den til herop. Og så kan jeg simpelthen trække spidsen med ud. Sådan der. Så jeg får en fin spids i jordbæret. Og måske har jeg syet i sytråden. Nogle gange kan man bare lige trække den ud, og andre gange så er man lige nødt til at klippe den af. Jeg har kommet til at sy ned i sytråden. Så klipper vi den bare lige af. Sådan der. Og hvis ikke spidsen bliver så flot med det samme, så kan man lige bruge sådan en lille kantudstopper til at prikke spidsen ud med. Sådan der. Så skal vi have rynket toppen. Og der tager vi fat i undertrådene. Det er dem, der sidder her på bagsiden. Det er undertrådene. Den er der. Så trækker jeg i den, og så kommer der små rynker her rundt. Først i den ene side. Og i den anden side. Jeg har fat i den rigtige her. Nu har jeg sådan lidt rynket fasongen til. Så skal vi lige have puttet noget vat i. Så har jeg sådan noget porøst polyesterfyld, som skal puttes herned og fylde jordbæret ud, så det bliver fint buffet. Og for sådan ligesom at få det godt ud i spidsen, så bruger jeg lige sådan en fin, egentlig er det en stropvender, men det er sådan en tube, jeg kan putte herned i. Og så kan jeg stoppe vat hernede i røret. Jeg skal lige proppes lidt til her, så kan vi skubbe det her nedad med pinden. Og så kommer vattet ud hernede i bunden. Så jeg får det helt godt stoppet ned i bunden her. Så nu bliver den fin og fyldig hernede. Og så fylder jeg lige hele jordbæret op med vat. Så er jordbæret godt fyldt op. Og så skal vi lige have strammet de her rynker til. Sådan hullet heroppe i toppen bliver lukket. Sådan her. Og når den er strammet helt til, så binder jeg lige nogle knuder. Først binder jeg lige den ene side her, fordi så kan jeg lige til sidst stramme tråden endnu mere til. Så det her det er over- og undertråd, jeg binder sammen. Lige med nogle helt almindelige knuder, lige to oven på hinanden. Og så kan jeg lige trække lidt mere i den anden undertråd, fordi nu er det jo ligesom om, der er hæftet herovre i den anden side, så kan jeg stramme den lidt mere til. Og så binder jeg en knude herover.
Og så til sidst binder jeg lige en ekstra knude med de her to og to tråde. Sådan. Så er vi helt sikre på, at det ikke render op. Sådan. Så klipper jeg lige trådene lidt til. Og så er vi klar til, at jeg skal have toppen på. Og nu har jeg valgt at lime det på, men man kunne også sy det på. Man kan også sætte det på med en limpistol, men her bruger jeg sådan en tekstillim lige til at lime det på med. Og jeg fordeler lige limen her ud i spidserne. Ganske lidt tynd lag. Og så trykker jeg lige opad ned fast på her. Sådan der. Og så lige et let tryk i lidt tid. Og så skal det bare have lov at ligge her. Limen den lige skal have lov at få fat. Og så har vi whoopsie, lavet et fint jordbær. Så det er bare at gå i gang, så man kan lave nogle gode langtidsholdbare jordbær. Rigtig god fornøjelse.